Det var jo ikke rigtig, vi brugte Photoshop dengang. Det kunne vi godt have brugt. Ja. Det kunne vi godt have brugt mere af. Ja. Så ja. Så. Ja. Ja, men vi er faktisk nede i skoven nu, og vi skal lave nogle optagelser der. Yes. Og det bliver en lille optagelse. Jeg tror ikke, det bliver helt stort, fordi vi har ikke hele grejet med. Nej, det har vi desværre ikke. Og så må vi tage det en anden dag. Ja, vi kan ikke tage det hele på en gang. Nej. Ja. Så det må blive en anden god dag, ja. Som man siger. Så her foregår det i hvert fald, hvor jeg bliver transporteret. Yes. Teleporteret, eller ned. Teleporteret hernede, ja. Ja, og hvor jeg vender mig om og ser på monsteret, og måske siger nogle ting. Så nu skal vi se, hvor vi skal filme henne. Yes. Så står vi faktisk her, hvor jeg laver Everest pilot vision, pilot episoden, hvor jeg faktisk lagde mit kamera deroppe. Og så løb jeg deroppe fra, og jeg kom den her vej ud, og så løb jeg hele vejen hen ad vejen derhen. Yeah. Så det var fedt at komme tilbage her til. Det er næsten 3 år siden. Ja, det er det faktisk. Ja, det går, tiden går stærkt. Ja, det må vi sige. Det var så her, at jeg kom løvende, og så blev jeg skudt i benen og faldt her. Og der var der også nogle forklip, jeg glemte tabletten. Og min pistol, tror jeg også, det var. Og så faktisk længere heroppe af, det her, man ser optagelsen, hvor jeg kravler faktisk op her. Og faktisk gemmer mig bag de her bunkers. Wow, der var sgu mudder. Nå. Og jeg kravlede faktisk under her, eller jeg gemte mig under her, hvor de skød, og hvor jeg sagde faktisk nogle ting til Arrow. Og så gik jeg så længere op, men det gjorde jeg så ikke, men det gjorde jeg i filmen. Og så længere ud i lokationen, der filmede jeg så der, hvor episoden fortsætter. Og her kan I se, det var her faktisk her, jeg var filmet, hvor Mia faktisk var med i episode 2, hvor jeg gik igennem her. Og ordnet, hvor jeg går igennem buskene og sådan nogle forskellige steder. Det var her faktisk. Det var rigtig fedt at have hende med i den her optagelse. Tror vi faktisk, vi har fundet vores lokation til, hvor vi skal filme. Og det er den her bak. Helt derovre. Håber ikke, det generer for mange, fordi det er der, vi også kommer til at have overdækkende masker. Og jeg ved godt, det måske ikke. Jorden, og vi har våben, altså figur, eller hvad hedder det, sådan noget legetøj. Ja, og der skal vi lave vores film. Så jeg håber, vi bliver rigtig, vi kommer til at ikke forstyrre for mange, folk, der enten løber eller går med deres hund eller cykler. Ja, jeg håber, vi bliver for meget på scenen. Det er det. Ja. Ja, så vi vil helst ikke gøre sådan en dramatisk skud af på den måde. Nej. Kun for at have det sjovt. Ingen dramatik her. Nej. Okay. Nu er jeg lige fundet måske et sted lidt længere ind og lidt længere ude. Ja. I kan sagtens stadig se os, men vi prøver at holde så lav profil som muligt. Fordi jeg faktisk ikke aner, hvad reglen er for helt, så jeg vil helst ikke tør, og min YouTube bliver ramt eller et eller andet. Wow, der er sgu da glat. Jeg kan kende træet, fordi den har den der. Træen der. Ja. Jeg kan huske også den her. Ja, det er faktisk en form for duskede. Ja, en streg. En streg, ja. Så vi har fundet vores lokation. Det er et sted, hvor der højst sandsynligt ikke nogen, der går eller løber i den her sti. De går nok dernede. Ja. Så vi tager chancen at gøre det her. Ja. Og filmer her. Og streg på træet. Ja, en naturligt streg. Ja. Så jeg synes, vi skulle gå i gang. Ja. Det var her, jeg gik nedad helt bagved. Og var såret med mit ben, hvor Mia hun filmede mig derhen omkring. Og det træ, det var der ikke, for det var så savet over. Det træ var faktisk ikke der, så jeg kunne gå igennem her. Og i det træ, I kan se der, det var her Mia, hun viste sig frem og sagde, at hun var ubevæbnet. Og så gik, og det var hernede i vandet, jeg skyldte mig i hovedet og sådan nogle ting. Og at jeg fortalte historie sammen med Mia. Og,
Og det var her, hun, Mia, hun løb herover og sagde, du skal være glad for, at jeg skånede dit liv. Og så løb hun herover af. Og det var her, jeg filmede også noget med mig selv i den tredje episode, hvor jeg blev nødt til at gøre det selv. Mia var ved at syge på det tidspunkt, så jeg blev nødt til at gøre det selv. Og det var her, jeg filmede, og så... Så det var fedt at komme tilbage her igen, udover det træ, der var der så ikke. Det er væltet, men fedt, det er der alligevel. Så... Hvordan synes du, at se Arrowverse og komme tilbage, hvor jeg faktisk filmede det? Jeg synes, det er meget spændende. Ja. Det synes jeg. Ja, fedt. Ja. Fascinerende også. Ja. At det har været forskellige steder, tog mig. Ja, altså, også se det i virkelige liv. Ja. Hvordan det er. Ikke kun se det på YouTube. Ja. Det er derfor, jeg synes, det er så spændende. Ja. Ja, man føler også, det er meget mere realistisk, når man selv er. Ja. Så jo, helt klart spændende. Ja.